Det var da vildt, vildt, vildt. Nu kører bussen simpelthen igen. Hold da op. Godt nytår. Det er så noget tid siden nu, men altså, jeg har ikke vlogget i simpelthen så lang tid, fordi at jeg jo har holdt en lille ferie, og det har været så rart. Men nu er jeg tilbage. Velkommen til, og velkommen til, at vi er i 2024. Shit, det kan jeg ikke forstå. Og min lille ferie her, den er bare gået så hurtigt. Og hvis der er nogen, der ikke ved, hvad jeg snakker om, så er det simpelthen fordi, at jeg har lavet vlogmas i julen, hvor jeg har gennemført alle 24 julekalenderafsnit, og derfor så havde jeg bare brug for ikke at filme i lang tid. Og nu har jeg lige været i bad. Jeg skal lige starte med at sige faktisk, at den her video er betalt og sponsoreret af Naked, fordi jeg endnu en gang er gået sammen med dem og har modtaget en masse fedt tøj, som jeg senere i den her vlog vil vise jer. Så det kan I glæde jer til. I dag er det tirsdag den 9. januar. Det er i dag 3 år siden, jeg flyttede til København, hvilket jeg synes er så vildt. Tiden er flået. Jeg føler også seriøst kun, jeg har boet her i et år. Der er sket så mange ting, og jeg har elsket det af hele mit hjerte. Det er en af de bedste beslutninger, jeg har taget i mit liv. Det er tirsdag i dag, og der skal ske de hyggeligste ting. Jeg har virkelig glædet mig længe til i dag. Det, der skal ske, det er simpelthen, at min storesøster Sabine, hun er på vej herover, og vi skal have en hyggedag, og det skal vi faktisk, fordi at jeg i 30 års fødselsdagsgave til hende gav en hyggedag, hvor hun selv måtte bestemme, om det skulle være i Aarhus eller København. Og det inkluderer simpelthen en lille smule shopping, noget god mad, bare total søsterhygge. En anden ting er, at det er jo den 9. januar i dag, Jule har termin i morgen. Altså, vi troede jo, han ville komme i december. Det er også lidt derfor, jeg ikke har vlogget, fordi jeg føler lidt, at mit liv har sådan stået på standby. Jeg har ikke haft lyst til noget, før det var sket, men nu var jeg også sådan, nu skal jeg i gang igen. Det er også lidt risky, at min søster, hun kommer i dag, men altså, man kan jo heller ikke lade livet gå i stå, som jeg jo egentlig har gjort lidt. Jeg er bare så utålmodig nu. Altså, hold det op. Men ja, alt i alt, så lover jeg, at den her dag, den bliver enormt hyggelig. Det er sådan helt mærkeligt at vlogge igen. Man skal lige ind. Det er sådan lidt et game, man skal ind i. Når man er inde i det, og det kører, så kører det. Når man ikke lige har vlogget noget tid, så er man helt ude af det. Så man ikke huske, hvordan man gør. Klokken er 11:15, og hun lander klokken 12. Så skal jeg bare hente hende, og så tager vi faktisk bare direkte ud i byen på strøget, selvfølgelig. Så det skal vi, og så må vi se, om hun kan finde noget til sig selv, som hun gerne vil have af mig. Så har vi også planer om i dag, at vi lige skal en tur forbi Jule for lige at sige hej og held og lykke-agtigt til hende. Så senere i aften har jeg booket bord på en italiensk restaurant, men den tager vi bare til den tid. En anden ting, vi lige kan snakke om, det gør nok det danske vejr. Jeg er fuldstændig ægte i chok over, hvor koldt der er konstant. Jeg fryser hele tiden. Jeg kan ikke være udenfor uden at fryse. Altså, jeg husker aldrig nogensinde, jeg har oplevet, at der har været så koldt i Danmark. Hvis vi lige skal snakke om nytårsaften, for det første, så håber jeg, at I havde en skøn aften, uanset hvad I lavede. Hvis I skulle være nysgerrige på min, så var det også meget chill. Jeg holdt mig egentlig bare ædru hele aften, fordi at jeg igen tænkte, hvis nu, at der går fødsel i det hele, så vil jeg ikke stå på et hospital og være brændestiv. Så det var egentlig faktisk en stille og rolig aften for mit vedkommende, men vi hyggede bare en masse af pigerne her i København. Ja, jeg faktisk sige, det var en af de bedre nytårsaftener. Jeg synes altid, så nytårsaftener, det kan gå alle veje, fordi forventninger og uha. Nu vil jeg lige sidde her og få gjort mig klar og færdig, og så vender jeg lige retur til jer. Så, nu er jeg simpelthen blevet klar i mit ansigt til at gå. Nu skal jeg bare lige have, I ved det, man lige skal, inden man går ud af døren. Men jeg tænkte lige, at jeg vil skyde det her naked haul i gang, som jeg faktisk har filmet på forhånd, fordi igen en fødsel, der lige pludselig skulle ske, og så kunne jeg bare meget godt lide, at der var styr på tingene. Men det håber jeg, okay, det er ikke noget, jeg normalt gør. Normalt så filmer jeg alt sådan på i en vlog, men for at det hele sådan 100% kunne lykkes, så har jeg altså gjort det forleden. Og inden jeg lige sætter de klip ind, kan jeg lige hurtigt fortælle, at I kan spare 20% på Nakeds hjemmeside. Og det er altså 20% i en uge. Og jeg er simpelthen så vild med alt det, jeg kommer til at vise jer. Det er så flot. Det eneste, jeg faktisk skal gøre, det er at bruge koden VINDYT. Og så sparer jeg 20%. Så hvis jeg var jer, ville jeg gå ind og tjekke ud, om der var noget, jeg lige skulle have her i det nye år. Alle de ting fra Naked, som jeg viser i de klip, kommer jeg til at linke nede i bio, så I kan nemt gå ind og tjekke det ud. Jeg tror, det var det, der var at sige. Nu synes jeg bare lige, at vi skal springe ind i de klip, og så skal jeg snart ud af døren. Så er jeg endnu en gang hoppet ind på Baras værelse, fordi det er simpelthen altid herinde, jeg filmer, når jeg laver naked hauls. Og det første, det er jeg helt op at dænge over. De her støvler, ikke? De er så behagelige og så flotte, og så har de en perfekt længde, hvis man spørger mig. Det næste, jeg vil vise, det er de her bukser, og de er så fede. Jeg elsker, at der er et bindebånd ovenede for enden. Man kan simpelthen både binde dem ind og ud med den lille klips, der er hernede. Så har vi som det næste en helt almindelig, tynd, sort, langærmet trøje. Og det føler jeg bare, at det er noget, man skal have i sin garderobe. Jeg har lidt manglet sådan en her. Jeg har nogle forskellige sorte, almindelige trøjer, men den her, den er bare helt plain. Der er ikke riller i, der er ikke noget. Den er bare så dejlig, og den er også ret god til at bruge inden under en striktrøje, fordi at det er jo ret koldt for tiden, og så varmer den lige ekstra meget. Det kan jeg ret godt lide. Næste ting, vi har med at gøre, det er den her virkelig, virkelig behagelige grå sweater. Jeg er virkelig blevet vild med grå, faktisk. Lysegrå. Nu har jeg lige valgt at folde den op, fordi jeg kan godt lide, når den har sådan lidt et cropped look, men
anden. Man kan selvfølgelig også vælge at folde den ned, og der er den stadig ret crop på den fede måde. Og så går den sådan en lille smule ind, hvilket jeg også godt kan lide. Og så har den bare simpelthen så dejlige lange ærmer. Så det er også en kæmpe favorit her til vinter for mig, kan jeg mærke. Og jeg har allerede brugt den her ret meget. Hvis vi lige fortsætter i den lysegrå afdeling, så har jeg den her gang valgt den her virkelig flotte. Det er sådan lidt en ret fin jakke, hvis man spørger mig. Og jeg har valgt den i en størrelse 42, så den er dejlig oversized, så jeg nemlig kan have nogle striktrøjer indenunder. Den er ikke så varm i sig selv, men hvis man lige tager noget varmt tøj på indenunder, så kan man altså godt klare sig i den her. Og den er bare så fin med de her knapper og god længde og virkelig bare flot. Så jeg er en meget grå pige for tiden. Den næste ting, vi har, det er også en jakke, og det er en lidt længere en af slagsen. Den er meget, meget lang, og så er den sådan, det er læder på en eller anden måde, og så er den bare meget behagelig. Altså man kan virkelig sådan trække vejret i den her. Man kan både have den her bindende, men man kan også tag den op, og så bare gå rundt og ligne en, der er sej. Så kan man jo selvfølgelig også lukke den med knapperne her. Jeg har den i en størrelse 40, og jeg synes, den er cool. Hvis der er noget, jeg ikke sådan er vant til at bestille fra Naked, så er det tasker. Men den her gang, der har jeg valgt to forskellige, og det her, det er den ene, den er så nice. Jeg synes på en eller anden måde, den ser virkelig, virkelig dyr ud, og så har den bare den perfekte længde, og har en flot farve, og den er nem lige at dinge op, og amen, jeg synes simpelthen bare, at den er så cool. Og jeg elsker, at remmen den er så tyk. Så har vi næste taske, og prøv lige at kigge. Prøv lige at kigge en gang. Det, jeg elsker ved den her, det er, at den er stor nok til at have en computer i. Man kan bruge den på så mange forskellige måder. Man kan simpelthen både have den her over skulderen, så er der en længere rem, så man simpelthen også kan have den crossover. Prøv lige at kigge. Jeg er fan. Så er vi kommet til nogle trøjer, og den her gang har jeg valgt nogle ret sådan enkelte. Den her, den er ret cropped. På en fed måde. Den har jeg valgt i to farver, og den første det er den her grå farve. Igen, gråt tøj, det kan jeg åbenbart lide lige pludselig. Jeg har faktisk den her i en ekstra large, så den er lidt lille i størrelsen. Så jeg hoppet i den anden farve, som jeg også har bestilt, og det er den her virkelig flotte brun. Jeg elsker brun i tøj, det ved I. Køb den. Så er jeg gået lidt ud af min comfort zone, fordi jeg har valgt en meget skrigende rød trøje. Den ser sådan her ud, og den er måske lige et nummer for stort. Det her det er en ekstra large. Jeg tror, at den her ville være ret flot, hvis den sad sådan helt tæt ind til kroppen, men det gør den ikke, desværre. Nu ved jeg ikke, om I kan fornemme. Jo, I kan godt fornemme, hvad for et stof det er. Det er sådan meget fint på en eller anden måde. Næste ting, det er simpelthen det her par bukser, og jeg har virkelig længe gerne vil have nogle bukser i den her sådan lysegrå-agtige farve. Jeg synes, de er så flotte. Dem har den størrelse 40, og de sidder helt perfekt over det hele. De er så flotte og har også en virkelig god længde. Og jeg er helt vild med dem her. Sammen med dem, så har jeg taget endnu en helt sort, stram trøje på. Men den her gang, der er den ripped. Jeg tror, jeg har vist den her slags trøje i alle Naked Hauls. Og jeg elsker den, fordi man kan være 100 mennesker inde i den. Den er så dejlig, og den her har jeg i størrelse medium. Kæmpe anbefaling. Og sidste ting i den her omgang, det er den her virkelig flotte sorte cardigan. Jeg er blevet helt vild med cardigans. Og især hvis man lige tager et lille halsteklæde på til, hvor man stadig kan se noget hud heroppe, så synes jeg, det er så flot. Perfekt udskæring, perfekt længde, perfekte ærmer. Den er perfekt, og så synes jeg, at knapperne her er så cute. Så den vil jeg helt klart også tage et kig på, hvis jeg var jer. Se, hvem der vlogger i dag, bare. Hej, Tika. Den anden side af nytår. Ja, sgu. Nu er jeg simpelthen blevet klar til at gå ud af døren. Hun lander om et kvarter, så det passer med, at hvis jeg går nu, behøver jeg ikke løbeagtigt. Så nu er jeg på med den varme jakke, fordi der er minusgrader udenfor, og jeg vil snart ikke være med til det mere. I dagens anledning tager jeg min nye flotte taske med, som I lige har set. Ej, og den er perfect. I love that. Beautiful. Det her, det er jeg stadig, og vi er så glade for det. Det er hyggeligt. Det er så hyggeligt. Bye. Så er jeg kommet ud af døren, og jeg er faktisk lidt sur, fordi der stod inde på vejr-appen, at der skulle komme sol i dag, og det er der ikke. Og jeg er ret sikker på, at det første, vi faktisk skal, det er at finde noget morgenmad, fordi at jeg tror, at hun er sulten. Hun har i hvert fald skrevet, at vi skal finde noget. Så jeg har bevidst ventet med at spise, så vi kan spise sammen. Det er hygge. Hej. Okay. Velkommen til. Hej, tak. Jeg skal tisse. Der var ikke noget toilet i bussen, der virkede, så det er krisetider. Nå, vi er kommet ned på strøget. Er du glad for det? Jamen, jeg skal stadigvæk tisse. Hun er stadig ved at tisse i bukserne, og hun gad ikke betale for det inde på hovedbanen, så nu går vi... Okay, det lyder som om jeg er sygt nær i. Nej! Nu går vi på Buka, fordi hun vil gerne prøve noget, hun ikke har prøvet før. Så vi skal have noget mad der. Nej, man kan få pizza. Jamen, man kan få det hele. Jeg føler, jeg har været herinde før. Nå. Så er vi simpelthen kommet på Buk her, og Ben og hun ligger ud for at tisse, fordi at, det ved I, hun er ved at tisse i bukser. Vi har fået bestilt noget lækkert. Jeg skal selvfølgelig have en filterkaffe med mælk, det er klart. Ben og hun har valgt en appelsinjuice, eller hvad det er? Ja, appelsinjuice. Og så er det jo fastelavnsbollesæson. Den er jo lige startet, og jeg plejer ikke at være sådan en, der skal ud og have en fastelavnsbolle nu og her. Men vi har simpelthen valgt at dele sådan en her fin fætter med pistache. Så vi glæder vi os meget til at smage. Og så skal vi have en bollevær med smør og ost, selvfølgelig. Så det er det. Og hvis det larmer lidt herinde, så er jeg ked af det, men det gør det. Skål på en god dag. Så hun kommer tilbage fra 2 i. Ej, er der kun én skive også? Ja, det er godt nok en tynd skive. Ja, hold da op, en tynd skive. Er den god? Er den dårlig? Nej, god nok. Bare en god ost. Ost, der betyder det. Vi har fået spist vores bolle med ost, og nu er det simpelthen tid til at smage den her. Og
Vi er så spændte. Venner, hun er lige oppe og hente en kniv eller en gaffel, fordi vi ved ikke helt, hvordan man spiser sådan en, om det er med klør 5, eller hvordan man lige gør. Du skærer. Kan man det? Jeg tror, jeg kan. Det går selvfølgelig lige ved at lade stykker. 3, 2, 1 nu. Den er god. Du er ikke til det. Jeg tror ikke, de har pistache så meget mig. Ej, jeg elsker pistache. Ej, nå. Jo. Jeg tror bare, det er, fordi jeg er mest til gammeldags. Venner kan bedst lide de der boller, hvor der er sådan en glasur ovenpå. Jeg skal bare have creme. Og creme indeni. Vi har spist. Det var skønt lige at få noget i Mousy. Nu har Benna lige været en smuttur i New Yorker. Hun er jo... Det har ja, jeg skulle lige se, hvad der var der ikke. Hun er jo Tiggis datter. Prøv at tænke, den lå engang i Aarhus. Det er rigtigt. Og den er der ikke mere. Jeg skulle lige se, hvad det var. Nu skal vi normalt, fordi at Benna hun har set en eller anden mascara, der skulle være vildt god. Normales. Yndlingsbutik. Normalevejse. Hun har fundet den. Det er den her, som skulle være the shit. 26 kroner, så er det værd at prøve. Vil du rundt i hele det her? Nej. Ja, det er barndom, den her. Den brugte vi godt nok. Ligesom den der runde Britney Spears med diamanter. Ja, på efterskole byttede jeg min. Den er lyserød til en Dolce & Gabbana top. Okay, story time. Kan du en lille Reese's? Lidt sød i min mund. Ja, det er meget sweet. Nu vil slikhovedet til at have de her. Du er et rigtig slikhoved, faktisk. Jeg elsker slik. Det er vildt. Nu skal vi smage de her Rainbow Candy. Er du klar? Mm. 3, 2, 1. Mm. Mums. Ja, de er gode. Så lidt jordbær. Ja. Det er lidt forskelligt. Mm, 12 kroner for sådan en pose, det var faktisk billigt. Det er sådan nogle, jeg kunne finde på at købe igen. Ja, det kunne jeg også sagt. Der er ingen mennesker i dag på strøget. Nej, jeg er helt sammen. Det kan jeg lide. Så er vi kommet i Benners yndlingsbutik. Nej, det var ikke sjovt for hende. Nå, nu kigger vi lige lidt. Der er masser af udsalg herinde, det kan vi lide. Jeg skal love for, at min tålmodighed er sat på prøve i dag. Hold op, vi har været her i over en time nu. Ej, Benner. Nu er det prøvetid, og hun har fundet 7 forskellige ting, hun skal prøve. Alt tøjet er simpelthen prøvet nu, og ud af 7 ting er der 2, der dur. Så det er ikke, fordi det er så meget igen, men det er fint. Og så er der lige 3 stykker tøj her til Oscar. Nu er klokken også 15. Endelig er vi ude fra den butik, og der er ved at blive helt mørkt. Nej, luft. Nu skal vi høre ind. Så det vil sige, at vi skal være derinde også i 2 timer. Nej, vi kan nøjes med halvanden. Næste tur, det er så i H&M. Nu skal hun skide os. Nå, men der er toiletter nede i jorden herover. Jeg skal ikke ned i jorden og skide, hvis det er sikkert. Nu er det næste lange butik. Og så skal butik. Vi lige gå bagefter. Nej. Og så skal vi endelig bagefter lidt. Nej. Tag en bestribe nu. Vi er inde i næste butik. Vi har lige været i H&M. Nu er vi i Gina Tricot, og jeg kan ikke mere snart. Nu er det snart slut. Det er sat på prøve. Ja, så nu vil jeg gerne snart videre i det her program. Skal du have den der? Jeg skal. Jo. Er den ikke flot? Jo, der bliver shoppet i dag. Hold da op. Vi lige hurtigt har været på The Burger koncept, fordi at vi blev en lille smule sultne, så vi skal bare lige have lidt mad, som vi deler. En burger deler vi, og så deler vi chicken tenders, og det er faktisk mit yndlings. Det smager gavebutik, så køb det. Shit, det var dejligt at sidde ned. Ja, fuck, vi har også rendt rundt. Ej, men okay. Klokken er 16, og planen efter vi har spist, er, at vi lige tager en smuttur forbi julet. Så er der mad. Det er bare lige det her, vi deler, fordi vi skal jo som sagt ud og spise senere, så vi skal bare lige have en lille smule. Der er nok dip i hvert fald. Hvad synes du om burgeren? Bare god. Er den god? Mm. Hvad giver du den? 1-10? 10. 10? Ja. Mumse. Hej. Ej, hvor hyggelig. Dejligt at se. Velkommen til København. Okay, vi er kommet op til Julle nu. Se hende. Hun er her. Hello. Hun har ikke været med på kanalen længe, fordi jeg ikke har filmet i 100 år. Må vi se din mave nu? Sidste ja. Gang. Fordi ja. Nu er det sidste gang. Ægte. Ja. Den er der. Den er der. Virkelig. Ja, det er den altså. 1, 2, 3. Ej. Men det er også sindssygt snu. Ja, den er fint. Åh, du sidder lige kommet med. Ja. Venner synes, den er fin. Det er den også. Han vejer lige under 4 kilo. Lang baby, tænker vi. Men wow. Ja. Det ser tungt ud. Ja, det er virkelig også tungt, kan jeg så fortælle dig. Nu vil vi gerne have ham ud. Ja, ægte. Ja. Og en anden ting, I ikke har set, det er Julles nye værelse. Fordi de har kun set det, der vi var i gang med at rykke noget med sengene og noget. Filmer du den der? Ja, der var vi. Nå, er det rigtigt? Ja. Nu kan jeg lige få lov at se, Benna hun sidder herovre og pumper ud. Men ellers så er der også kommet en ny seng, og der er kommet en flot lampe op, og der er kommet en flot hylde op, og fjernsyn og puslebord og alt, hvad der skal bruges. Sådan her er sengeområdet, og så er der kommet en flot hylde op, og den her lampe er helt vildt noget, den vil jeg også selv have. Og jeg har faktisk også været med til at sætte den op. Ja, du har så. Det er så godt. Så har vi Benna herovre i sofaen, der er nemlig også en sofa herinde. Sådan her ser det ud. Og Julle har fundet nogle snacks frem her. Der er vindruer, og der er småkager. Og så har vi fået kaffe. Happy. Yes. Og det her det er mit yndlingsområde. Wow. Så cute. Hospitalstaske klar, og snacks til hospitalet klar. Og så er der barnevogn, og deroppe står der også noget barnevogn. Og hernede i skal jeg også sove. Ja.
sammen med ham. Ja. Det er perfekt det her. De er fucking cute. Ja, det er jo perfekt over dem her, så er det jo ja, fint. Du har også det er jo tænkt. Fint uledragt, så. Ja, og hvis han ikke kan passe dem her, så har jeg da også en anden farve, som er en 56'er, fordi den der er kun en 50'er. Og dem her skal han nok kunne få på. Og de små. Ja, dem kan også godt nok ikke passe mere. Jeg er også ved at dø over. Jeg vil også have en lille baby. Ja. Ja. Nu er klokken ved at være 5:30, og det betyder, at vi skal til afsted, fordi inden vi skal ud og spise, så skal vi lige ned i Naked og sige hej til vores kusine Sofie. Ja, det vi tager lige hurtigt et thumbnail, inden okay. Det er for sent. Men jeg har kigget på en baby indenfor, faktisk. Nu? Ja, det skal vi have. Ja, det er fucking genialt. Ej. Cute. Det er fint. Så, det er sidste vlog, hvor du er preggo. Det er ja, jeg ja, det er, fordi jeg kom, der kommer en baby i net. Ja, det har du mere med. Ej. Der bliver lige kigget i hospitalstaske. Så har du haft sådan nogle her? Ja. Til at putte i skidesmart. Den har vi også det. Ja, den er så blød. Den er fra en babypakke. Hej. Hej. Okay, det var hurtigt ind, hurtigt ud til Sofie, fordi at vi kom 4 minutter i lukketid, og hun havde bare lige tid til at sige hej. Så det gik meget hurtigt, men nu venter vi på, at vi skal ind og spise. Vi har bord om en halv time, så vi skal have en halv time til at gå. Hvis Sabine vender tæt på min butik, så skal det nok gå. Yes. Vi er lige gået ind i Ilum for lige at bruge lidt tid, og så har vi lige været på toilet, og jeg har lige fået menstruation midt i det hele, og jeg er så træt af det. Så nu skal vi ned i Menu nederst i Ilum, fordi at så kan jeg lige købe nogle bind eller en tampon eller et eller andet kaløje. Så not nice, nu har jeg lige toiletpapir nede i trussen, så det er dejligt. Ja. Ej, hvor Erik Lind-agtigt sagt. Wow. Så er vi kommet ind her, hvor vi skal spise, og det er på Dining Room Copenhagen. Og vi har lige bestilt 2 antipasta, og der skal vi have en tomatsalat hver med burrata bowl. Det er mit liv. Ja, det er lækkert. Og så en trøffelpasta ret hver, og Binder skal have et glas vin, og jeg skal have en strawberry daiquiri. Det er typisk mig, men det er fordi, jeg ved, det er lidt slåsejsagtigt, og det vil jeg gerne bede om. Jeg troede, at jeg fik en blended daiquiri. Det viste sig så bare at være sådan en her. Men den dufter godt. Taste test. Hold op, den er godt nok. Den smager Sunny Beach. Lidt stærk, men god nok. Og rødvin herover til Grete. Det er første gang, hun skal sove uden Oscar. By the way. Vi har fået vores forret, og det ser simpelthen bare så lækkert ud. Skal vi egentlig ikke bare spise nu? Jo, vi spiser nu. Fordi det er varmt. Ja. Det er varmt. Yes. Sidder du egentlig godt? For det var da vildt. Nyd det. Det der lige bare ud. Ja. Fy. Så var der skål. Vi har fået hovedret, og det her, det tror jeg er løgn. Det er simpelthen, eller vi har ikke smagt, men det ser så lækkert ud. Det er trøffelpasta, så har vi fået endnu en burrata kugle. Det er mit livs lys, og nu skal I få lov at se det her. Sådan her ser det ud, prøv lige kig. Nej, hvad? Mums. Sjældent, vi får så lækker mad. Yes. Bon appetit. Jeg står lige stadig inde på restauranten, men vi er på vej væk herfra nu, og jeg har en ting at sige, det er, at det var, jamen det var 10 ud af 10 lækkert. Venner, hvad siger du? Absolut meget lækkert. Hvis I har lyst til at prøve en god italiensk oplevelse, så skal I tage på Dining Room i Copenhagen. Det ligger i Silkegade i København. Så det er en anbefaling. Nu skal vi med S-toget hjem, fordi at det gider ikke at gå. Vi har gået nok i dag, så nu ses vi bare lige, når vi er inde. S-banen kalder hun det. Bye bye. Så er vi landet hjemme i mit helt eget hjem. Little hårdt. Ja, det var den her da. Den er meget fedt, den. Nej, det kan jeg også. Gjorde du? Ja. Hvorfor? Nå, fordi du holdt den. Ja, det tror jeg. Nå, ej, det havde jeg glemt. Nå, vi har lige været i lidt en tur, fordi at vi manglede nogle små ting. Og det vi faktisk manglede, det var mest en Pepsi Max. Det skal man have. Og så har vi købt en mælk, det er meget vigtigt til kaffen. Og jeg har købt mig en lille iskaffe til en 10'er, som var XXL, og det kan jeg lide. Så får man ekstra meget for pengene. Så har jeg købt kalkunbryst, fordi jeg tænkte til vores møllehjul i morgen tidlig. Bare han spurgte, om jeg ikke lige kunne købe noget kokosmælk med, så det har jeg gjort bare rigtigt. Bare en kokosmælk. Og den har en simpelthen så god yoghurt, som er med stracciatella, og det er en, jeg har spist en gang imellem. Det er ikke sådan, fordi jeg køber det hver uge eller hver dag. Men jeg har fortalt venner om den, så nu havde hun også lyst til at prøve. Simpelthen den her. Nu havde hun også lyst til at prøve. Skal jeg købe den, så du kan smage? Og til sidst, så var det Benders idé også, at vi har købt de her pink hippos. Men der er hun lidt ligesom mig, du ved. Så skal der lige prøves noget nyt. Hold op, hvor der yellow tail. Nå, nu har Benders rodet hele mit skab igennem, efter om der var noget tøj af mit, hun skulle have, og alle mine andre ting og sager. Og hun fandt lige en del. Så værsgo. Tak. Nu skal vi have et lille glas Pepsi Max. Den har været i fryseren, så den er blevet kold. Og klokken, den er mange nu. Ja, vi skal snart sove. Hun skal snart sove. Nu tager vi af herfra for den her dag, og en endelig ny blog i 2024. Glo på mig. Men i hvert fald så husk, at I kan spare 20% på Naked hjemmeside. Det hele er som sagt linket i bio. Den her, den er god. Ja. Den skal folk købe. Ikke? Jo. I alle farver. Jeg har den i mange farver, den er bedst. Har du sagt, nu sætter jeg tøjet indagtigt? Ja, det var i morges. Nå. No. Jeps, så tak fordi I så med. Hvis I er nået hertil, så gå ned og skriv. Storbyen. Ja, yeah, Storbyen. Sabine er kommet til Storbyen. Ja, det kan I også skrive. Og ellers så ses vi i min næste blog. Hej hej! Hej hej! See you.
Jalla, bye.